by. I dag så har vi lovhands med, ikke? Jo. Jo, og vi skal lave smoothie challenge. Og den måde vi gør det på, det er, at vi har nogle tal her. Og så har vi en masse vilde ingredienser her. Hvor der faktisk også står nogle tal på. Der står for eksempel, der står 8 der for eksempel. Så hvis du får 8, og hvis du får 8, 8 nær, i den her, så må du tage, så skal du have ketchup i din, eller yoghurt i din. Det er, jeg synes, det er bare at sige, at jeg synes, Lovrit, han skal stoppe med tagen, fordi han er gæsten. Okay. Kom du ikke? Yes. Nummer 7. Jeg fik 7. Hvad er nummer 7? Det er simpelthen chokolade. Ej, hvor heldig, mand. Han fik chokolade. Det ligger bare. Så han er chokolade. Det er jo de ting, han skal have smoothie. Nu jeg blander mig lige. Okay. Kigger væk. Hvad fik du? Nummer 9. Nummer 9. I kører 10. Nej, hvad? Det er nummer 9. Det er simpelthen pesto. Pesto? Altså, fedt for helvede. Hvad er det? Så hæfter du igen. Nummer 8 simpelthen. Jeg får simpelthen yoghurt. Seriøst, han får alle de gode ting. Virkelig. Nu har jeg smagt på noget. Der er en god ting, og det er cola. Prøv at høre, han har de to bedste. Han har de to. Yoghurt, det er nok helt klart den bedste til en smoothie. den er så ikke sponsoreret af Arla. Okay, vi prøver igen. Prøv at se, hvad jeg får her. Nummer 6. Det er simpelthen chilis. Ej, okay nu. Hey, så skal du stoppe. Det er simpelthen pesto og chili. Bare jeg ikke får oliven, for jeg kan få drag. Ja, det er ikke. Det er sådan en. Nummer 10. Ej, det har jeg fik nummer 5. Du har fået nummer 10, fordi det er nemlig cola. Åh, oh, jeg har simpelthen også givet min. Så er det mig igen? Yes. Biker, der er en frikadelle, hvis jeg bruger den. Fy for helvede. Men selvfølgelig så putter vi vand i, fordi så er det også lige for så lidt. Så får lidt smoothie ting der. Altså, hvad får 10! 10! Nummer 10! Han får simpelthen cola. Det er vigtigt. For super ikke at få oliven. Jeg håber mest, jeg får ketchup faktisk. Hvad får du? Nummer 3. Oh, han fik pølser! Han fik sådan nogle små hvide pølser. Fy for helvede. Satan. Du skal få oliven. Hvad? Du skal få oliven, kom. Nej, fy for helvede, synes jeg, får oliven. Okay, det skal lige siges. Okay. Der er tre tilbage. Og det er ketchup, og det er oliven, og det er frikadelle. Okay. Så det vil jeg håber, jeg får ketchup. Ej, jeg er sådan lidt ligeglad, faktisk. Jeg håber ikke, jeg får jeg oliven. Håber faktisk, jeg får oliven, fordi jeg tænker ikke, den kan give så meget, men den er frikadelle. Fy for helvede. Okay, og så? Ja. Du fik simpelthen nummer 2. Det er sådan, seriøst? Ej! Jeg får simpelthen sådan en frikadelle. Ej, en frossen! Fuck, den er kold! Så lad os bare tage. Ej, jeg får simpelthen 4 oliven. Og så og mange får jeg nummer 1. Hvor mange oliven skal der i? Det ved jeg ikke, det ser vi jo. Ja. Men ja, lad os simpelthen bare hoppe ud i køkkenet. Okay, så vi hoppede ikke ud i køkkenet, men i stedet for så har vi bare taget blanderen med herud. Vi har noget vand her. Vi ved ikke helt, om vi kommer til at bruge det, eller om... Eller om det bare bliver sådan en flyvelse. Jeg synes, du er stort. Du er yes, det gør jeg. Og det var... Pølser. Tre af de der klamme pølser, han fik. Ad og ost. Ad, fy for helvede. Ad og ost. Ej, hvor er det klamt. Ej, du får en skive. Ja. Så en skive. Skal der chokolade i? Er det bare... Blade bare... En blade. To blade. Okay. Yes. Og så får han lidt på. Okay, der er ikke kerner i, så der var vi heldige, så vi putter dem bare i. Vi putter dem alle sammen. Jo. Og så skal vi have noget yoghurt til sidst. Okay, så putter vi. Så kører vi. Sådan der, ikke for meget yoghurt. Og så kan vi godt lige gøre lige at putte lidt vand i. Så den der på. Den der. Og så trykker vi og så oven. Vi skal bare trykke smoothie. Yes. Okay, så her er den færdiglavede smoothie. Den. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Okay. Og jeg tænkte bare, at det hele lå røde. Ja. Jamen, man kan bare lukke duft smoothie. Det er okay. Ja. Og der er der kerner. Nej, det er pølserne. det er sådan noget indvoldende pølserne, mand. Så her er hans smoothie. Lad os bare komme ind til vores, min smoothie. Yes. Okay, så nu er vi så kommet herud igen. Nå herud til min smoothie her. Den har frikadelle, ikke? Det er så klamt. Okay, frikadelle med i. Skal vi have noget af det her? Chili sauce. Du skal have en ske. Jeg bliver lige nødt til at hente en ske, så det henter vi lige. Så har vi en ske. Nå, sådan her, der er skubbet. Schmat. Ad, 100 pinden bliver sådan en grøn trøje. Jo, du har også det cola, jeg sådan, så den virker sådan.
Okay, og så mangler man. Skal vi have noget cola i? Men den, der er ikke så meget i. Det er mere sådan noget. Ja, ja. Hvor meget skal jeg tage i? Har du puttet din ketchup i? Bare lidt mere. Ej, hvor er det klamt. Fy for satan. Åh, men hvor lugter det stærke. Jeg bliver sød, hvis jeg kaster op, hvis jeg ikke tager lidt mere i. Sådan der. Sådan der. Og så lige lidt mere det her. Okay. Og så lige lidt mere pesto. Yes. Så kører jeg. Og den her i her. Og oh, så kører jeg bare smug. Bare smug. Så vi tog lidt fejl der, så med, at den blev grøn. Ja, den blev grøn. Den blev sådan halv grøn. Halv grøn ting. Yes. Ad, det lugter af frikadeller. Åh, det er stærkere end lugt. Det ligner sådan noget tønskid. Ej, halv ikke. Ej, det er da ulækkert. Ej, fej. Der er tromt. Prøv at se min og anden. Og det lugter bare frikadeller. Okay, prøv at se, hvor tyk mine er, og så meget de var sådan helt. Det er cola. Okay, tre. Nej, vent. Så jeg selv om lige noget. Dine lugter dufter bare yoghurt. Ej, tre. Det er så blandt ikke frikadeller og pesto. Tre, to, nej, jeg gør det ikke. Kom nu. Tre, to, en. Kom nu. Lad os være klar. Ja. Vi andre. Tre, to, en. Ej, frik, men tre, to. Det er som om, man kan ikke få sig selv til det her. Der er pølse inden mig lige. Hvor er det fucking nasty der? 3, 2, 1. Ej, det sidder bare... Hvad lugter til? Det lugter bare ud. Min hoved, det lugter af en blanding af sådan noget klam gamle pesto, og så sådan nogle mokne. Ja, og så er det bare sådan... Frikadeller. 3, 2, 1. Sygt, man kan bare få sig selv til det, mand. Og det kan bare se, om jeg gør det på 3, 2, 1. 3, 2, 1. Så træk dig ned og sige, når husk at like og subscribe, og så ses vi også bare i min næste video. Hej!